Ved du, hvordan man cykler på sne og is? Nej. Nej, du kan starte en hemmelig kode eller et eller andet. Det ved jeg ikke. Du er studerende på Aarhus Universitet, så du cykler selvfølgelig året rundt. Det kan man sagtens, men du skal huske at have udstyret og teknikken i orden. Er det en fordel at køre på brede dæk eller smalle dæk? Brede dæk går ud fra. Det allervigtigste, det er faktisk en cykel med brede dæk. Racercykel og smalle dæk, fint nok, hvis du er ude på en selvmordsmission. Ellers, så skal du have brede dæk. Mountainbike, rigtig godt. Endnu bedre en fatbike. Den har enormt brede dæk og et meget lavt dæktryk. Og det betyder, at du står enormt godt fast i is og sne. Skal der være meget tryk i dækkene, eller skal der være lidt tryk i dækkene? Der skal være meget tryk. Skal der være meget tryk? Hvorfor skal der det? Jeg gætter godt. Så skal det nemmere igennem isen, jeg ved ikke. Og lige præcis dæktryk er enormt vigtigt. Hvis der er for meget luft i dækkene, så kan hjulet ikke, så kan dækket ikke deformere hen over isen, og så lander du. Bum! Så husk altså, luk luft ud af dækket. Du skal køre med lavere dæktryk end om sommeren. En tredje ting, som er vigtigt, det er, at du skal huske at bruge bagbremsen mest. Fordi hvis du bruger forbremsen, og hjulet skrider, du kan ikke redde en forhjulsudskridning, men du kan redde en baghjulsudskridning. En fjerde og sidste ting, du skal huske, når du cykler om vinteren, det er, at du ikke skal dreje for skarpt. Det, du er vant til at kunne om sommeren, når det er tørt, det kan du simpelthen ikke, når det er glat. Så du skal huske at tage nogle store sving. Så husk, kære helårscyklist, du kan sagtens cykle om vinteren, men du skal have teknikken, og du skal have dit udstyr i orden.